Max Fengel her til den nye sæsonskifte. Du er Roskilde ude med OB. Hvorfor det? Jeg synes, OB havde et rigtig godt udviklingsmiljø, som kan sikre den bedste mulige udviklingsmiljø for mig. Du bankede et ordentligt hav af mål ind i går, eller i sidste sæson for Roskilde i 17. divisionen. Ja. Hvad er det, du kan som spiller? Jeg er en meget dynamisk teknisk spiller, som så også har en målnæse. Jeg kan godt lige være meget med i spillet, så kan jeg score mange forskellige former for mål. Du har lige været holderen sammen med dine nye holdkammerater her, sammen med U19-drengene, hvor I vandt det hele. Ja. Hvad er det for et hold, du bliver en del af? Jamen, det er nogle super flinke drenge, så de tog virkelig godt imod mig. Og så det er altid fedt at starte ens OB-oplevelse ud med at selvfølgelig vinde turneringen i Holland. Ikke? Og hvad skal der til for, at du kan gå hele vejen, som du selv ser det, og blive professionel? Masse hård arbejde, og hvis jeg bliver en rigtig integreret del af det her miljø, så tror jeg godt, at jeg skal gå hele vejen.